Som aftrædende kulturminister glæder det mig at kunne overdrage et så vigtigt projekt som Danmarks kulturkanon til min kommende kollega. Ikke mindst er der til forslag til kulturkanonen indkommet rigtig mange forslag omkring at få genindspillet nogle af de folkekære komedier fra 1960'erne til nyere versioner. Allerede på forrige års finanslov havde vi derfor en bevilling i gang, hvorved at der skulle genindspilles sådanne folkekomedier med brug af de i 1990'erne og 00'erne så berømte dogmeprincipper. En masse unge mennesker gik i gang med projektet, men på det seneste synes det at have været lidt trægt med opfølgningen. Faktisk er der kun kommet anmodninger om ekstra bevillinger og ikke nogen nævneværdige resultater ud af tingene. Det er for ringe, så derfor har jeg bedt om, at Peter Aalbæk Jensen, den tidligere direktør for Zentropa, skulle sætte sig i spidsen for Dansk Filminstitut og få hånd i hanke med sagerne. Så nu tror jeg nok, at der skal blive rettet lidt op på sagerne. Derfor glæder det mig at kunne viderebringe projektet med genindspilning af folkekomedier til min nye kollega. God fornøjelse fremover.